Italien. Et land præget af sol og passion, historie og tradition. Hvad kender danskere til Italien? Så de kender til pasta og pizza og fodbold, ja, og vin. Mm-hmm. Men det er mere om det. Ja, altså, der er meget mere om det. Mm. Men hvordan finder man ind til kernen af den italienske sjæl? Man kunne jo begynde med det, der virkelig samler italienerne, nemlig maden. Mød Claus, en nysgerrig kok. Ho comprato il pesce, quindi mi fai vedere come si fa il cacciucco. Og Claudia, en italiensk pige, bosat i Danmark. Vi skal til Italien. Nu tager vi på den her kulinariske rejse, og så finder vi ind til det ægte Italien. Programmet præsenteres af det italienske kulturinstitut og italienskgastronomi.dk.